Her er Odense med TV-testen. God aften. Til at starte med vil vi undersøge deres modtagers afbryderknap. De kan nu slukke for deres TV. Og tænd igen. Hallo. Godt. Vi skal nu teste, om deres antenne er forbundet korrekt med deres modtager. Hvis antennen er forbundet korrekt, skal de nu se mig i højre halvdel af billedet. Og nu i venstre halvdel af skærmen. Se, nu er det på tide, at vi undersøger deres modtagers lyddel. Og til det formål vil vi nu udsende et signal, som er sænket ca. 40 decibel. Hvis de kan høre mig nu, så er det ganske udmærket. Nu er vi tilbage ved normal lydstyrke. Men nu... Nu hæver vi signalet 40 decibel! Jeg ved ikke, om det er noget, der kan påvirke de små kredsløb derude. Vi kan prøve 60! Her kommer 60 decibel! Er vi ved at blive lidt nervøse for vores lorte fjernsyn ude ved aftenkaffen? Er det begyndt at knase lidt derude i kredsløbene? Vi kan godt give dem endnu mere! Jeg kan give dem 120 decibel! Det her, det er 120 decibel! Og nu skal jeg kraftedeme lov for, at vi begynder at blive lidt mærkelige sokkerhånderne derude. Lorteseere, svin, hængehoveder! Jeg kan, tror det ikke, jeg kan råbe højere! Jeg skal give dem en lyd! Hør mig, hør mig, en lyd af de andre hængelser! Hallo! 300 decibel! Det var TV-testen. Godnat.